Inden du helt afslutter kapitlet om decimaltal, skal du høre lidt om afrunding af decimaltal. Du kan måske huske, at vi har haft noget om afrunding før. Der lærte du at afrunde til nærmeste hele tier, hundreder eller tusinder, for på den måde at få nogle lidt pænere tal. Det er rigtig, rigtig, rigtig vigtigt, at man også kan afrunde decimaltal. Det er nemlig tit sådan, at hvis man regner noget på sin lommeregner med decimaltal, så kan man risikere at få 20 decimaler eller 15 decimaler. Og det er altså ikke et godt tal at skrive som facit. Normalt, når man opgiver et facit, altså et resultat, så har man ikke mere end 2, maks 3 decimaler. Kan du huske, hvad et tal med 2 decimaler er? For eksempel 7,49. Det er et tal med 2 decimaler. Der er 2 tal efter kommet. Et tal som 8,147,9352 er ikke et godt tal at give som facit. Det giver ingen mening, og det siger ikke noget. Derfor kunne det jo være rart, om vi kunne afrunde det her meget lange tal til et lidt mindre og lidt mere medgørligt tal. Men det her, det er altså forbudt. Det vil vi ikke se. Inden vi lige går helt i gang, så genopfrisker vi lige, at 1, 2, 3 og 4 afrundes nedad, og 5, 6, 7, 8 og 9 afrunder vi opad. Det kan du sikkert sagtens huske. Man kan naturligvis også afrunde med 0. Det glemte jeg lige fra den her. Det afrunder vi selvfølgelig også nedad. Lad os prøve at se på et decimaltal, som vi kunne have lyst til at afrunde. Lad os prøve at se på 7,49. Det var det, vi brugte i eksemplet lige før. Når vi afrunder decimaltal, skal vi lige huske 2 ting. Enten kan vi afrunde til et mindre antal decimaler, eller vi kan afrunde til et helt tal. Lad os først prøve med et mindre antal decimaler. Så hvis vi nu siger, at de eksempler, vi laver nu, går ud på at afrunde til 1 decimal. Det betyder altså, at vi vil kun have tal, der har 1 siffer efter kommaet. Lad os så se på 7,49. Vi laver vores afrundingstegn. Det er det her bølgede lighedstegn. 1 decimal. Nå, men den første decimal, det må jo være den her. Det er altså den, vi gerne vil have til at blive stående. Men vi skal lige afrunde rigtigt først. Så vi ser lige til højre for, hvis du tænker tilbage på dengang, du lærte om afrunding, så er det faktisk det samme, det her. Lige til højre for, der står der et 9-tal. Og hvis du ser ud i siden, så kan du se, at 9, det afrunder vi opad. Kan du huske, at når vi afrunder noget opad, så lægger vi 1 til. Så vi får altså 7, komma. Så lægger vi 1 til 4. Det giver 5. Så 7,49 afrundet til 1 decimal er 7,5. Lad os lige prøve igen. Vi siger 3, 33.
Vi vil gerne afrunde til en decimal. Det her, det er vores ene decimal. Det er den, vi gerne vil beholde. Så ser vi lige til højre for. Der står 3. 3, det afrunder vi nedad. Når vi afrunder nedad, så forsvinder det bare. Så 3,33 afrundet til 1 decimal giver 3,3. Lad os prøve et lidt sværere eksempel. Lad os prøve 2,182. Husk, at vi stadigvæk afrunder efter 1 decimal. Den ene decimal, vi gerne vil have, det er den, der står her. Og derfor er det den, vi kigger på. Så går vi lige til højre for. Der står 8. 8 afrundes opad. Det betyder, at der skal lægges 1 til 1. Det giver 2. Så resultatet er 2,2. Det sidste total heromme, det forsvinder bare. Når vi afrunder, så forsvinder alt det, der står bagved. Lad os prøve igen. Lad os prøve tallet, som vi satte en streg over op for oven. Vi siger 8,14793352. Så vil vi gerne have det afrundet til 1 decimal. 1 decimal, det er her. Så ser vi lige til højre for. Der står 4. 4 afrundes nedad. Så 4 forsvinder bare. Så der kommer til at stå 8,1. Lad os prøve igen. Vi siger 12,754. Og vi vil stadigvæk gerne afrunde til 1 decimal. Vi ser altså på 7-tallet, som er vores ene decimal. Der går vi lige til højre for og ser på 5-tallet. Et 5-tal afrundes opad. Det vil sige, at der skal lægges 1 til 7. Det giver 8. Så 12,754 afrundet til 1 decimal er 12,8. Vi kan naturligvis også afrunde til 2 decimaler eller 3 decimaler. Vi kan lige lave et enkelt eksempel, hvor vi afrunder til 2 decimaler. Afrunde til 2 decimaler. Hvis vi nu bruger det her afskyeligt lange tal igen, 8,14793352, som vi nu gerne vil afrunde til 2 decimaler. Jamen, hvis vi skal hen på 2 decimaler, så er vi jo helt herhen ved 4-tallet. Så går vi lige til højre for. Der står et 7-tal. 7, det afrunder vi opad. Derfor skal vi lægge 1 til 4. Det giver 5. Så afrundet giver det her 8,15. Læg mærke til, at det første tal, det rører vi slet ikke ved. Vi afrunder kun i forhold til det andet tal. Lad os lige tage et lidt specielt eksempel. Hvis vi nu siger 7,29743, og vi gerne vil afrunde til 2 decimaler. 2 decimaler,
Det er to tal efter kommaet. Det er her ved 9. Så går vi lige til højre for. Der står 7. 7 er jo et af de tal, vi afrunder opad. Og når vi afrunder opad, så lægger vi 1 til. Men 1 plus 9, det giver jo 10. Og vi kan jo ikke så godt skrive 7,210. Så har vi jo stadigvæk 3 decimaler. Så det vi gør, det er, og nu skriver vi lige resultatet, det kommer til at give 7,30. Kan du se hvorfor? Prøv at forestille dig, at vi tager de 29, rykker herned. Så forestiller vi os, at der skal lægges 1 til. Det skal der jo, fordi vi afrunder opad. Hvis vi stiller det op sådan her, som da du regnede plusstykker, så siger vi 9 plus 1, det giver 10. Så skriver vi 0. Og så sætter vi 1 i mente. 1 plus 2, det giver 3. Det 30, der står her, er altså det, der står heroppe. Det her er lidt et særtilfælde, og det opstår kun, fordi vores anden decimal er et 9-tal, og vi på grund af 7-tallet skal runde op. Det er ikke noget, du kommer til at møde særlig mange gange, men nu har du lige set, hvordan man kan gøre det.